Sommer er en novelle af Simon Frohlund, stammer fra samlingen Mælk fra 1997. Vi følger et par, Martin og Anne, som er på vej tilbage efter en sommerferie sammen et sted ved kysten, tilbage mod byen og forholdsopløsning. Undervejs drejer de ind på en gård, som Martin ser ud til at have et forhold til. Han er tilsyneladende opsat på at vise Anne noget eller nogen, men efter et kort besøg her, hvor de ikke møder nogen som helst, fortsætter de turen mod hjem og mod forholdsopløsning. Som det meste af anden moderne litteratur starter novellen ved en medias res. Der var stille i bilen. Vi har ikke noget forspil eller noget som helst. Vi starter lige på og hårdt. Det er ikke for at farve synsvinklen, men det er snarere for at give en oplevelsesværdi, fornemmelsen af et indblik i virkeligheden. Novellen har 2 hovedafsnit, et kort anslag, og derefter er der beskrivelsen af selve besøget på gården. Anslaget har vi her. Der er stille i bilen. De sidder og kigger ud over markerne. De taler ikke sammen, men de kigger ud over markerne. Vi får beskrevet, det vil sige, vi får de 2 hovedpersoner med navns nævnelse. Vi får beskrevet, hvordan de ser ud. Det er stort set, hvad vi får at vide om dem. Det, der står her. Vi kan se, at de har været i solen, og de har været ved stranden med saltet i huden. Så har vi en naturbeskrivelse. Så kan vi se, at de kigger på Martin kigger på bilens ur, og dermed tiden får en betydning af rollen, og det gør vejen, det har flyttet sig også. Og så får vi lige til sidst i anslaget, de var på vej ind til byen, til hver sit liv. På den måde sætter anslaget både scenen og afslutningen. Der sker ikke noget uventet, eller efter anslaget her sker der ikke noget uventet i novellen, selvom Martin måske nok har håbet på det. Tværtimod køres en udvikling til ende ret så ubønhørligt. Fortællingen foregår i et kronologisk forløb med et lille spring i tid mod slutningen. Vi har det hernede. Der har vi. Og det spring, det er ikke ret stort, men det understreger blot stilheden mellem personerne. Bortset fra det, så er fortælletid stort set lige med fortalt tid. Med hensyn til fortælleformer, så er hans mulige beskrivelse af landskabet og gården, men ellers er fortællingen overvejende både af dialogen mellem de 2 personer og den lille beretning om deres besøg på gården. Fortælleren er en tredjepersons fortæller. Der er ansat til en personbundet synsvinkel, personbundet hos Martin her, han kunne ane saltet. Men det er ikke noget, der gøres noget ud af i novellen. Det er ikke noget, som kommer til at påvirke vores oplevelse af personerne, og der er stort set ikke et spor af det ellers. Så vi har altså at gøre med en objektiv beskrivelse, men selvfølgelig en selektiv beskrivelse. En objektiv beskrivelse foretaget af en tørt registrerende fortæller. Sproget er også tørt. Det er korte sætninger, sideordning, og der er kun få forbindere. Der var stille i bilen. De var på vej hjem til byen til hver sit liv. Martin sænkede farten og viste af til venstre. Hendes hår var en smule lysere ved spidserne. Hun var solbrændt, og han kunne ane saltet som lyse skygger over huden. Hans blik gled ned på bilens ur og derefter tilbage på vejen. Det er altså kort sprog, det vi kunne tale om telegramstil, det er klart en minimalistisk fortællestil her. Det er lavt opbygget sprog. Med hensyn til personerne, eller persongalleriet, så har vi kun de 2 personer her, Anne og Martin, til stede i novellen. Udover det, vi har set i anslaget, er der næsten ingen beskrivelse af, hvordan de ser ud, hvordan de fremstår. Men dialogen og nogle enkelte handlinger, kontaktforsøgene og det, de kigger på ude begge 2, deres kropssprog, afslører dem eller gør dem fortolkelige. Vi har altså en indirekte personkarakteristik, vi får personerne fortalt, som vi selv vil opleve dem, og ikke i en pædagogiseret fremstilling, som det er almindeligt i ældre litteratur. Det er tydeligvis Martin, der vil ned til gården. Det er ham, der har noget, han vil vise. Det er ham, der tager initiativet, og ham, der i tale sætter en begejstring.
Det er også ham, der afviser Anne, fordi han har andre planer, ikke fordi han ikke vil hende egentlig. Men han har noget, han vil i situationen. Anne derimod er lidt fortabt. Hun bliver stående på gårdspladsen, midt på gårdspladsen. Hun kan ikke finde sig selv i situationen eller omgivelserne. Da hendes kontaktforsøg bliver afvist hernede i linje 42, hun har lagt armen om hans talje, og han vrider sig så ud af armen. Da det sker, så opgiver hun at forbinde sig med stedet og oplevelsen, og vil i stedet for videre på vejen hjem. Hun siger, at hun ikke bryder sig om stedet, måske fordi det er for stille, og hun tager føringen, da de tager derfra. Hun afviser også Martins kontaktforsøg, da rollerne er skiftet. Lad os nu se, hvor har vi hende der. Der. De gik tilbage i stien, og Martin kommer så sådan lidt drenget og forsøger at kilde hende lidt med et græsstrå, og 2 gange trækker hun armen til sig, og så forstår han, at der ikke er noget at komme efter, og så smed han strået, altså åbenbart sådan lidt små irriteret eller ærgerligt, sikkert. De kigger også begge to på uret ved flere lejligheder, og måske af forskellige årsager. Det ser ud som, at Martin skal prøve at nå noget, og modsat ser det ud, som om Anne skal skynde sig at have noget overstået. Så Martin skal altså nå noget, inden Anne får det overstået. Det afspejles tydeligt i dialogerne, hvor de konstant taler forbi hinanden. Hvis vi kigger heroppe her. Det er forældersagen. Er det? Jeg håber, der er nogen hjemme. Måske er de nede bagved. Så har vi et godt udtryk for den her talen forbi hinanden. Altså de rammer ikke hinanden i dialogen. Hvis vi prøver at gå lidt længere ned, kan vi se noget tilsvarende. Ja. Ja, der var den. Anne vil videre. Skal vi ikke køre videre? Jeg bryder mig ikke om det her sted. Jeg skal lige se, siger Martin, så han har en anden plan. Så går han hen for at se og kommer tilbage til Anne og siger, det var også forældersagen. Det vil sige, at han er i sit eget samtalerum her. Han fortsætter sit indlæg fra før, mens Anne tilsvarende fortsætter sit indlæg fra før. Jeg ved ikke, hvad det er, siger hun. Her for stille, tror jeg. Så de står simpelthen lige klods op af hinanden og taler fuldstændig forbi hinanden. Der står i anslaget, at de skal hjem til hver sit liv. Betyder det, at de bare skal skilles, eller betyder det også, at de har andre liv og andre kærester hjemme? Det ved vi ikke. Det får vi ikke noget som helst svar på i løbet af novellen. Novellen foregår i sommerlandet, som de 2 bymennesker er taget ud i. Måske for at opleve et frirum i fællesskab. Måske for at opleve noget andet end byen og de mennesker, der er i byen, som de kender i byen. Miljøet er karakteriseret ved sol og havsalt og frodighed, samt ved en paradisagtig have i form af frugtplantagen. Men det indeholder også en hvidkalket mennesketom gård og dambrug, hvor fiskene står tæt og alt for stille, og hvor de døde fisk hænger til parade i rygeskuret. Så det er ikke et entydigt idyllisk sted, de er kommet til, når de tager ind og besøger. Minimalismen er per definition realistisk, men det er meget vanskeligt ikke at se en hel del symboler i den her tekst. Uret har vi allerede kigget på, og det er selvfølgelig symbol for tiden. Tiden, der er ved at løbe ud og løbe fra personerne. Noget kunne tyde på, at Anne gerne vil have det overstået, men Martin vil gerne strække sig. Han giver sig til sidst, kan man se, da han accepterer, at nu går den ikke længere. Så har vi ham hernede med, jo, sagde han. Så til sidst falder klokken også i slag for Martin. Af andre symboler har vi frugtplantagen og æblet, traditionelle bibelske referencer, stort gult sommeræble.
I modsætning til Adam, så bider Martin ikke i æblet. Han lader sig ikke friste til at bide i æblet. Han får heller ikke nogen indsigt dermed, og forbliver måske i virkeligheden uskyldig i bibelsk forstand. Markerne, det høje græs er frugtbarhedssymbolet, men græsset konnoterer også menneskeligt fravær. Det er højt, fordi ingen bruger vejen, og på den måde viser det, hvor tomt stedet egentlig er. Rygehytten, de døde fisk, fiskedammene, stuehuset, det hvidkalkede, det rustne skorstensrør, mørket inde i rygehytten. Dødssymbolerne står i kø her, for at markere, at det er til stede hele tiden. Forellerne, de levende foreller i dambruget, spræller måske også for lidt. Man skal gøre sig umage for at se dem, og øjnene skal først vende sig til det. Men stedet er karakteriseret ved, at der dufter både af æbler og røget fisk. Altså døden og kærligheden er begge til stede, integreret, måske som udtryk for det komplette liv. Men Martin og Anne kan i hvert fald ikke forholde sig til det, eller de kan ikke bruge det til noget. Hvad skal vi så have ud af teksten? Martin og Anne kan ikke finde ud af det. Måske har de kunnet, men de kan det ikke længere i hvert fald. Og hvorfor svarer han egentlig jo til sidst, og ikke ja? Jo er måske mere henholdende, i hvert fald første omgang, mens det anden gang måske i højere grad har karakter af en beslutning. Ja. Anne siger, jeg tror ikke, vi kan holde til det her længere. Vi må snart til at gøre noget, vi må snart til at beslutte os, og hun mener nok, at de skal beslutte sig til at gøre forholdet forbi. Og til det svarer Martin, jo, han træder vande, ligesom han har gjort hele tiden. Men så ser han på uret og ser, at tiden er ved at være gået, og så siger han, jo, det vil sige, at han giver sig. Men hvorfor er det så, at de ikke kan finde ud af det, de her mennesker? Det ved vi faktisk ikke noget om. De vil tilsyneladende gerne hinanden, men på skift. Små ærgelser kommer i vejen, når den ene eller den anden tager et forsigtigt initiativ. Persontegningen, den skitseagtige persontegning, byder ikke ind med mange elementer til sociale eller psykologiske forklaringer, men de to personer knyttes til byen og det moderne liv, og den landlige idyl har åbenbart ikke nogen løsning at tilbyde. Tværtimod farves oplevelsen af den af de tos tilstedeværelse. Hvis man sammenligner beskrivelsen af vejen ind til gården og vejen bort fra den, markerer de tydeligt, at fortryllelsen er væk, da Martin og Anne tager videre fra gården, da de tager afsted fra gården. Det er en typisk 90'er tekst, vi har at gøre med her, med fokus på det fælles livs vanskelighed. Kommunikationen er vanskelig, den fungerer dårligt, det usagte eller underteksten spiller hele tiden med og tager indimellem styringen fra personerne. Dramaet, for i virkeligheden er det jo et forholdets død, der fortælles om her, beskrives tørt, usentimentalt og udramatisk, er sat ind i en hverdagslig ramme af en lille begivenhed. En lille afstikker, et halvkvalt forsøg på en redning. Så det er så hverdagsagtigt, som det kan blive. Forfatteren afstår, formelt i hvert fald, fra at fortolke. Han viser blot. Men ligesom fotografen har han jo valgt billedudsnittet, og i den forstand styrer han vores fortolkning af det han viser. Der kan findes masser af paralleller hos tidens andre forfattere, især måske Helle Helle og Mads Brænø, og naturligvis også i Simon Frohlunds Borgerligt tusmørke.